Jeg blev født i Danmark. Jeg blev født den 3. marts i 1936 og kom til Argentina i 1940. Jeg var 4 år, da jeg kom til Argentina. Og det var meget hårdt for min mor, at vi var kommet til Argentina, fordi hendes familie blev i Danmark. Det var meget hårdt for min mor. Og altså komme ind i kirken, det var en stor glæde, både for mine forældre, specielt for min mor, og også for min bror og mig, komme ind i noget dansk. Min bror var 9 måneder, da vi kom fra Danmark, og jeg var 4 år. Vi kom i 1940, efter at tyskerne var kommet til Danmark. Så fra den tid kom vi altid ind til gudstjeneste her. Hver søndag var der gudstjeneste på dansk, og der var en dansk præst. Præsterne i den tid kom fra Danmark. Ikke noget, der hed SUK. Jeg ved ikke, om det eksisterer nu. DSUK. Og der kom altså præsterne fra Danmark. Og det hele gik på dansk. Både gudstjenesten og for eksempel, jeg blev konfirmeret, da jeg var 14 år, blev jeg konfirmeret, og selvfølgelig præsten var dansk, og hele præparation til vores konfirmation gik på dansk. Vi talte kun på dansk. Og da vi blev konfirmeret, selvfølgelig var de alle sammen danskere, dem der kom til kirken og til konfirmationen og forstod, hvad vi sagde. Og hver konfirmand sad ved siden af bænken, hvor forældrene sad. Sådan var det dengang. Og som voksen er du blevet ved med at deltage i kirken, også ud over gudstjenester? Altså, jeg begyndte at komme i Duva, for jeg dengang arbejdede jeg på kontor og så videre, og i Duva mødtes, jeg tror det var om fredagen, jeg ved ikke om det var klokken 7, sådan noget lignende, og så skulle jeg gå og vente fra kontoret, og til du var begyndt, skulle jeg gå herinde i byen og vente, og det blev lidt kedeligt for mig, så jeg holdt op med at komme herind til Duva. Og du har også været med i Kommission Directiva? Jo. Tage Jensen var præsident dengang, og jeg var sekretær. Hvilket år, sådan cirka? Det kan jeg altså ikke huske. Det kan jeg ikke huske. Omkring 60'erne eller 70'erne? Eller? Nej, før 60'erne, tror jeg. Okay. Jo. Jeg tror, det var før 60'erne. Og jeg kan huske, at jeg var god til scenografi, så jeg skrev med scenografi, og der blev talt hver gang. Og så skrev jeg det i Libro de Actas, som der eksisterede dengang. Der skrev jeg, hvad der var blevet talt. Det var noget, jeg kunne lide. Og hvad repræsenterer kirken for dig? Et stykke af Danmark. Jeg savner meget Danmark. Jeg er ked af, at jeg ikke bor i Danmark, det må jeg sige. For jeg føler mig meget mere dansk end argentinsk. Sådan er det. Så det er altså et lille stykke fra Danmark-kirken. Og nu er jeg så gammel, som jeg er, så er det en glæde for mig, at jeg nu kan komme herind. Jeg har en meget flink person, der bringer mig herind og kører mig hjem igen, for jeg kan ikke klare mig alene i en taxa mere. Så det er jeg glad for, at jeg kan komme herind om søndagen, når der er gudstjeneste. Selvom den ikke er på dansk? Men det er den danske kirke, og jeg er altid meget velkommen, når jeg kommer ind i kirken, og det glæder mig. Og så,
hvilke aktiviteter deltager du i kirken? Jamen, det har vi lidt snakket om. Ja. Du var på et tidspunkt og kommission direktiv og så gudstjeneste. Jo. Ja. Er der andre aktiviteter, du sådan kan huske på et eller andet tidspunkt, du er? Ja. Altså sådan lidt mere punktligt måske? Ja, altså dengang, da vi kom herind, der nede i underkirken, der var der kom sammen. For eksempel, dengang eksisterede Luva allerede, og de gav teaterstykke i, der er et lille teater nede, og de lavede altså teaterstykke på dansk. Det hele gik på dansk. Ja. Og når vi kom herind i kirken til en eller anden ting, altså nede i kirken, de voksne, de sagde altid de til hinanden. Det var meget formelt. Formelt. Ja. De sagde altså de til hinanden. Herr Andersen og fru Petersen og sådan. Og det hele, jeg synes, det var så sjovt, at de på den måde. Ja, det var andre tider og andre måder at forholde sig til hinanden. Ja. Og så, så er der et sidste spørgsmål. Ja. Hvordan tror du, at kirken kommer til at være i fremtiden? Altså, hvilket perspektiv kan du se for kirken? Jeg håber, altså også generelt sådan aktiviteter. Jeg håber, den fortsætter med at eksistere, selvom der ikke kommer mange danskere, der er født i Danmark, for der er ikke flere danskere født i Danmark, der er her i det mindste nu. Jeg tror nok, jeg er en af de eneste, der lever nu her i Buenos Aires, som er født i Danmark, og det er jeg meget stolt over. Ja. Og jeg håber, at kirken fortsætter med at eksistere. Den er så hyggelig, og det her bibliotek, det er mere end smukt. Alle de bøger, der er herinde, og den skam, der er ingen, der læser dem for. Ja, det er der faktisk. Ja. Det er det faktisk. Altså, det er så smukt, det her bibliotek. Og der er så hyggeligt herinde, synes jeg i hvert fald. Ja. Der er både lyst og bøgerne, og der er så meget, bare hygge generelt, synes jeg. Jeg vil sige, det er den danske hygge, der stadigvæk er her i kirken. Ja. For mig er det meget hyggeligt at komme herind og blive modtaget. Det er så dejligt at komme herind. Ja. Jamen, det var alle spørgsmålene, så det var tak for det. Det var lidt kort, tak. Men er der noget andet, du lige vil fortælle? Sådan til jeg elsker Danmark, og det er dansk. Ja.